Halløj, halløj, og velkommen til en omgang Roblox, hvor vi kigger på et spil, jeg ikke har spillet i rigtig lang tid. Sammen med Magnus. Vi spiller... Magnus, du kører for hurtigt. Den skrev lige, jeg gider ikke kun at køre så stærkt her. Den skrev lige, at du er blevet fanget. Du kører for stærkt. Du får en fartbøde, Magnus. Nej, rolig nu. Julemaden, den ryger op i halsen på mig. Hvor er det en fed bil. Nå, men vi spiller Vehicle Simulator igen, og jeg kan godt se, at der er sket noget siden, at jeg var inde sidst. Der kom sådan en lille map dernede. Fedt. Det ser meget fedt ud, det er en fed bil, du har. Der er også kommet droner. Total Fast and Furious bil, du har her, Magnus. Og i rød. Hvor er den cool, mand. Den er mega cool. Og så har jeg faktisk fået gaver af Vehicle Simulator, der er lukket ind. Har du fået gaver? Jeg fik da ikke nogen gaver. Hvorfor har du fået gaver? Jeg har ikke fået nogen gaver. Hvad har du fået, Magnus? Fordi du ikke rigtig spiller det. Nå, okay. Det er nok det. Ej, jeg har fået min nitrus. Nitrox? Det er fuld opgradering. Ja. Ej, nu. Så når jeg så laver den, så styler den. Ja, det må man sige. Men jeg er ikke så vild med det, fordi nu kom juleanden lige op i halsen på mig igen, altså. Det er jo lidt crazy, det der. Ja, okay. Men anyways. Ej, jeg kørte 7 km første dag. Jeg håber, I har haft en mega, mega awesome juleaften. Det har vi i hvert fald haft, ikke også, Magnus? Ja. Jeg fik den bedste gave, jeg nogensinde har fået i hele mit liv. I hele mit liv. Og den kan I se, hvis I følger mig på Instagram, for der tog jeg billedet af den. Det var noget, Magnus han har lavet til mig. Og det var, jeg blev så glad. Det var lige før, at jeg knep en lille tårer. Så glad blev jeg faktisk. Så det var super fed juleaften for mig. Oi. Hey. Nu er det så spørgsmålet, om jeg får lov til at overleve. Hvad skal vi nu? Jeg skal lige have det her nu. Jeg trykker på E, så kom den her frem. Sådan en lille... total GTA-style. Man lige får en telefon op. Jeg kører lidt rundt og leder efter sådan et tuningssted, der er rødt. Et tuningssted, der er rødt? Ja, det er fordi, at så er der åbenbart to tuningssteder. Nå. Jeg så det. Der er så crazy over. Okay, jeg vil sige, at de har faktisk lavet rimelig mange ting i det her spil her, siden vi spillede det sidste. Der var lille Jeg kommer fast. Nej, jeg kan ikke komme op. Jeg er for lille. Nej. Nej, han får den. Det er standard. Jamen, jeg har ikke noget stort i det. Jamen, jeg har slet ikke noget. Jeg har ikke noget. Sådan der. Man kan jo gå gennem bilen. Jeg synes, det ser meget fedt ud, faktisk. Kunne det godt være, at jeg skulle tjekke det her lidt mere ud, end bare jeg egentlig har gjort. Jeg vil også sige, at grunden til, at jeg holdt op med at spille, det var fordi, at folk... Alle dem, der var venner med mig... Vi kom til en dag, vi skulle optage en video her. Så holdt vi herinde, og alle folk, de kørte ind i os. Ja, og det var faktisk ret irriterende. Og så gad jeg egentlig ikke mere. Og det var også det, jeg bestemte mig for, at jeg skulle have flere venner på Roblox, fordi at det magtede jeg simpelthen ikke. Fordi så kunne vi ikke lave video. Det er meget fedt at spille Vehicle Simulator, når man bare skal sidde her og slappe af. Ja, i hvert fald, det er vigtigt at lave videoer. Ja, det bliver halløj. Det ved jeg ikke. Nu kan jeg stjæle hans bil. Kan jeg stjæle hans bil mig nu? Jamen, det skal jeg ikke. Du kan bare prøve. Nej, jeg skal ikke, Magnus. Kom du bare ind. Jeg stjæler ikke din bil i jul. Hvis du vil have stjålet min bil, så har jeg taget min telefon og sprunget den i luften. Okay. Tak for det. Så var det godt, at jeg ikke stjæler din bil, hva'? Ja. Men du har jo spillet en del. Har du ikke? Jo. Skal vi se en gang. Du har godt nok ikke lige så mange. Nu er... der blev taget igen. Hvorfor står der Europe? Der er et eller andet derinde. Nå, derinde i det røde hus. Skal vi lige kigge på det? En garage, Magnus. Vi kan køre herinde. Det kan være, at vi... Jeg kan ikke have min bil stående ude sådan, så den kan stå lidt. Okay. Jeg synes ikke, du kører så godt ind i garagen. Du får altså ikke lov til at prøve at køre Megatron sådan, som du kører. Så. Hvad kan vi så? Man kan kravle herop. Nice. Okay, ikke fordi der er noget heroppe, men det er nice, man kan. Ja. Du skal ikke, kører ikke at skubbe til mig, vel, altså? Tror du, det er en brandstation? Tror du, det er en brandstation? Ja, svig. Ja. Prøv at klikke på Q. Q? Ja. Okay, hvorfor skulle jeg det? Nå. Det er fordi, så vælter man. Jeg troede lige, jeg døde, Magnus. Ej, det er faktisk lidt ligesom GTA. Der er, hvis du er firkant cirkel,
hvis man klikker lidt på en PlayStation 4, så falder man. Nå. Ja, det her firkantcirkel. Ja, det har jeg. Ja. Pentview Apartments, det er lejligheder. Men vi kan ikke komme ind. Det så ellers meget fedt ud. Jeg tror, Nå, men det er coming soon, så kan man få... så kan man få sådan en lejlighed. Nice. Vi bliver nødt til at spille det her noget mere, det kan jeg godt se. Jeg kan også godt være, at jeg ikke bare kan sidde inde bag, ved siden af her, og så lade dig køre. Det kan også være, at jeg selv bliver nødt til at score nogle penge og sådan noget, tænker jeg. Ja, men så kan vi lige prøve at stoppe en gang, og så kan du tage din bil frem, så kan vi score nogle penge nu til dig. Okay, jeg skal lige se en gang. Klikker du E. Og så trykker på vehicles, og jeg har min Camaro. Det er det, jeg har. Og har du den bil? Det er den, jeg har. Jeg har også min bil frem af dem. Det ved jeg ikke. Altså bare lidt mere tunet af dem. Men... Nå, ja, selvfølgelig er din lidt mere tunet. Det kan være, at vi lige skal... Det kan være, at vi lige skal... Hvad er det for nogle vilde farver? Skal vi lige prøve at se en gang? Du har spoiler alt muligt, mand. Totalt snyd. Ja, jeg har også nitrox. Og du har også nitrox på den? Okay, så har jeg ikke en chance. Magnus Emil, flyt dig. Hvor er hornet? Det er H for horn. Det er mit horn. Magnus Emil. Kom så. Okay, så kører vi herover. Ikke, vi kører herovre. Nej. Magnus Emil, han skal bare flytte sig. Okay, Magnus Emil, han kan ikke finde ud af det. Magnus Emil, okay. Sådan der. 3, 2, 1. Go! Der kommer ild ud af dine udstødninger. Okay, jeg kan godt se, at jeg skal tune min bil, Magnus. Hvor tuner man biler henne? Jeg ledte jo lige efter den der røde, men den kan jeg godt nok ikke lige finde. Og... Total håndbremsevending, mand. Hvor er jeg awesome. Skal vi ikke køre rigtig race? Nej, vi skal ikke køre rigtig race. Det gider jeg slet ikke. Jeg har jo ikke en kinemand chance, mand. Så kan jeg tage en mindre god bil. Vi skal finde ud af, hvor vi tuner bilerne henne. Jamen, kom. Vi skal finde ud af det. Ved du hvor? Kører du forrest? Ja. Ja, kør forrest, ikke kør ind i mig, sagde jeg. Du er ligesom alle de der venner, jeg har. Du smadrer også. Går ens bil ind i stykker? Bil i stykker? Nej, det ser ikke sådan. Skal vi jo være her? Jeg er lige travlt med at kigge mig bagud. Det er meget fedt, at man kan se dit hoved, Magnus, nede på kortet. Der kom ind. Ja, han lagde det igennem. Jeg er der. Kør. Er det her? Nej, det er Simon, det også, men det er gul her. Er det sådan en tune-up ting? Autoshop, ja. Autoshop. Men det koster mange penge. Jeg har lidt. Jeg har lidt penge. Du burde godt kunne opgradere noget. Vi skal lige se. Vi skal ikke have ejected seat. Du går ind under modifications. Jamen, jeg er allerede i gang. Så tager du nitrous. Kan man springe over sådan, som på den her, der er den ikke fuldt opgraderet. Du skal tage den der 20 liter bottle. Lad være med at tage rocket fuel. Det koster alt for mange. Rocket fuel? Nej. Også for hvis du havde, så var det godt nok det dummeste i verden. Sådan der. Nu tror jeg, at jeg er klar. Okay. Okay, kan vi komme ud igen, bil? Du klikker kryds. Hvad gør man for at trykke det der nitrox, Magnus? Shift. Shift for nitrox. Skal vi køre ned, og kan du finde vej tilbage til der, hvor man kan køre race? Ja. Jeg er allerede lost. Vi må lige se. Hvis du har købt den der rocket fuel, ikke, så er det godt nok det dummeste. Det har jeg ikke. Okay. Det har jeg ikke. Jeg er stadig ikke. Jeg kan huske, at i sin tid, da vi filmede herinde sidst, der spurgte jeg, om det bare var mig. Fordi jeg synes, den var svær at styre bilen, eller om det bare var spillet. Og alle skrev, at det var bare mig, men det er ikke mig. Jeg tror, det er mit keyboard. Det er fordi, at det keyboard, jeg bruger her, det er altså ikke det fedeste keyboard sådan til at spille med i virkeligheden. Men til gengæld er det mega lydløst. Okay, jeg kører den her vej, ja. Jeg kører lovligt. Okay, jeg tror, vi kan være med nu.
Ej, nu kom jeg ud og mukke mig til at rydde min bil. Jamen. Okay, jeg har ikke opgraderet hornen, det kan jeg godt høre. Vi tæver i hvert fald på hornen. Har du lyd på? Ja, jeg har lidt lyd på. Det lyder meget godt. Så lige mit mega fede horn. Okay, nu skal vi lige herind. Sådan der. Ja. Så, 2 sekunder. 2 sekunder, 1 sekund. Ja. Sådan der. Så er vi klar. Åh, vi er der afsted. Okay. Jeg troede faktisk, jeg ville vinde. Jeg har Ludacris motor. Fik jeg $100 ud af. Jeg har også bedste... jeg har alt muligt godt på den her bil. Ja, det må du have. Okay, det var ikke... Men det er en rigtig, rigtig god starterbil, det her faktisk. Der er ikke så meget sjov ved at køre race med dig, det kan jeg godt se. Jeg skal altså afgjort have tjent nogle flere penge. Og så skal jeg opgradere min bil. Og så skal vi have en revanche. Hvor er det nu opgraderingsstedet er henne? Jeg kan slet ikke finde ud. Det kunne være fedt, hvis man lige kunne få kortet op i en større størrelse. Kan man det? Nej, men man kan få den op der. Kan man så sætte fullscreen map? Kan man så sætte den autotuner? Hvor er vi henne? Hvor kan jeg se mig selv henne? Jeg kan ikke se mig selv nogen steder. Nå, vi kom hernede fra i hvert fald. Sådan, nu kan jeg slå dig. Det kunne være, at vi skulle køre race, og du kører på den der, Magnus. Hvad siger du til det? Ja, held og lykke. Den Nå. Kommer du ikke til at slå. Den er endnu hurtigere end den anden. Okay, skal vi lige prøve? Skal vi lige prøve? Er du klar? Herfra. Du tæller. Hvor? Du tæller, Magnus. Hvor er han ned til? Bare ned til den anden ende. Okay. 3, 2, 1. Nu. Okay. Jeg har nok spist lidt for meget julemad. Min bil er alt for tung, fordi det går bare overhovedet ikke det her. 312 km/t var jeg oppe på. Okay, ja, det er noget, jeg faktisk ikke lige at se, hvor meget jeg var oppe i, hvor meget fart jeg havde på. Jeg tror, det hernede... Jeg skal lige svømme ud af vandet en gang. Politi og drive-thru... så ligger den lige herhen. Jeg kan finde den. Okay, det er herinde, vi skal... der er lige en, der har været inde der for at fikse sin bil, der var. Den ser også meget fed ud. Den ligner lidt sådan en Ford Fiesta. Sådan der. Fiesta. Ja, det var lidt gas. Det var lidt... Okay. Jeg skal lige hurtigt ud den gang her. Men okay. Det var ikke lige meningen, det her. Okay, vi lukker lige den her. Hvor er du henne, Svig? Jeg er lige inden for... Jeg er lige ved at få nyt dæk. Jeg er lige ved at få nyt dæk på. Så kan jeg samtidig også lige gå ind og opgradere med Dodge Charger. Ja, men det er fint spil. Nej, lad nu være med det der. Kom du væk. Væk. Bum. Sådan der. Okay, ja, det er fint. Du har taget... Ja, sådan der. Kører vi lige ind igen. Nu har vi det. Nu skal vi lige se. Vi skal lige se, hvad vi kan gøre her. Vi skal se en gang. Står der hej på min nummerplade? Turbocharger. Quattro Turbo, det har jeg aldrig nogensinde hørt om før. Hvad koster den? Det er godt nok nogle dyre ting, der er herinde. Hold da op, mand. Måske skal vi også opgradere dem lidt, fordi jeg synes ikke, vi bremser så godt, faktisk. Og man skal også kunne bremse. Den har vi ligesom opgraderet. Skal vi måske have... Racing. Sådan der. Okay. Jeg er lidt spændt på at se, om det her det virker. Transmission. Det har vi også lige. Sådan der. Nu ser vi lige. Vi ser lige, om det her det har betydet noget. Bum, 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 bum. Vi bakker i hvert fald godt, synes jeg. Okay. Okay. Jeg flytter lige blå bil. Okay, hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Nu er jeg for...
Skal vi mødes der ved racer, halløj, Magnus? Jeg har lige lavet lidt små ting. Kan du finde mig, tror du? Okay, kan jeg komme op her? Jeg skal lige hurtigt. Okay, jeg kan ikke komme op her. Fedt. Det er jo heller, jeg er også ved en anden racer ting. Sådan der. Hvad er det der for nogle blå flammer, der? Okay, vi prøver lige at køre herhen. Skal vi se en gang. Det er en nyt race. Åh, der skal vi vente. Åh, det skal vi ikke. Der skal vi vente på alt for mange. Hvor er vi henne, Svig? Okay, vi prøver at køre den her vej her. Jeg synes, jeg mangler der. Der har vi. Nu er jeg henne der, hvor vi kørte race lige før. Water mile bare... race. Vi er derhen, Magnus. Vi er klar. Okay, der kommer en der. Det er jo, at jeg lige skal køre race med ham. Altså, godt nok mega awesome ud, den der bil. Hvad er det for nogen? Ej, hvad er det for noget, han har sat på siden der? Det ser ikke så godt ud, synes jeg. Sådan der. Jeg kører lige race med ham her imens. Jeg tror, jeg tager. Fuld power på afterburner. Kommer han forbi mig? Okay, hvor er han henne? Okay, han var ikke i nærheden af at komme forbi mig. Total amatørnisse. Det kan godt være, at du har sådan nogle røde ting på din bil, men det havde du da ikke nogen chance for at være med til. Har man ubegrænset det der nitrox, Magnus? Nej, når du bruger det, så er der en bar, der kører nedad, så skal du vente, før du kan bruge det igen. Nå, okay. På den måde. Der kommer du. Nå, du skal i den der, hva'? Okay. Ja. Skal vi lige se en gang. Jeg skal lige... Ind og få smækket, mand. Ja. Kom nu, bil. Er du ikke kørt brakes, eller hvad? Så kom nu, hvide lyn. Okay, det kan vi godt se. Det fungerer ikke helt der. Det fungerer ikke helt. $100, vi prøver lige. Kan du ikke tage den anden bil, Magnus? Jeg godt tænke mig at se mod den der, vi kørte med før. Den har jeg jo ikke tunet. Nej, men det skal jo være sådan nogenlunde. Altså bare, du skal ikke køre rundt i Dons bil. Nej, bremse. Og det var sådan, kan man også bremse. Svig, det viser vi lige, hvordan man... Okay. Svig, kom. Følg efter mig. Nej, skal vi ikke køre en race mere? Nej, ikke af det der race. Nå, okay. Det er for børn, det der. Det kan vi ikke bruge til noget. Okay. Det skal være rigtig mænds race. Rigtig mænds race. Med proppede penge, og hvad ved jeg, der bruger proppede ud af penge. Det. Også på en anden plads. Så er der vel 5.000, tror jeg. Så du lige, hvordan jeg overhælder dig der. Det skal jeg bare ikke, for jeg har ingen idé om, hvor vi er på vej hen. Er det der, hvor der er, jeg kan se noget målstreg? Ja. Vi kører bare fuldstændig sindssygt. Er det inde på lufthavnen, eller hvad? Er det herinde, Magnus? Ja. Okay. Jeg kigger ikke. Jeg drifter rundt i det her sand. Dune Rally. Okay, det tror jeg, det bliver virkelig katastrofe, det her. Jeg tror, det bliver katastrofe. Jeg skal lige skifte bil. Nå ja, du skulle have den gule, jo. Magnus, vi har fået en politimand på, og han har mange penge, så han har nok fede biler. Så, nu kommer Magnus. Sådan der. Man kan ikke drøne rundt. Jeg advarer dig, skal du køre det her race? Så skal du ikke køre rundt i den der Dodge Charger der. Okay. Det er det værste skrald at køre rundt i. Okay. Nej, Magnus, hvad er det for en race, det her? Det er de her biler er jo slet ikke beregnet til. Min er beregnet til at køre på racerbanen. Ikke ude i sandet. Okay, det bliver totalt. Men jeg har da vundet race i det her. Okay, ja, det kommer du da også til nu. Nej. Rolig, vi kører 3 runder, jo. Ej, er det sådan en lang race? Det har vi slet ikke tid til. Videoen er allerede ved at blive alt for lang. Det er lige meget. Jeg skal nok sørge for at køre stærkt. Fik du den gule der? Ja. Okay. Jeg har ikke misset nogen endnu. Jo.
Jeg tror, du mistede en, Magnus. Jeg tror, du lige skal køre tilbage. Du har mistet en. Ja, det har jeg godt nok ikke. Nej. Lad nu være med det bil. Bil, lige ud. Vi skal lige ud. suk. Ja, ja, sådan der med at køre sådan en bil her, den her bil, den kan akkurat drifte og sådan noget. Ja. Okay, du vinder. Rundt i det her. Jeg var ellers lige ved at få føling med at styre. Men Ja, det er en rigtig god træningsmåde at få føling med styring. Ja, jeg tror, det er en helt anden type bil, man skal bruge, Magnus. Så er der en 7.500. Ja. Det er, hvad jeg mener med rigtige mænds og ræs. Vi skal derhen til, eller hvad? Ja. 3.500. Okay, men det var meget godt. Det er faktisk blevet okay, det her spil. Det tror jeg, vi bliver nødt til at spille noget mere, Magnus. Det er meget sjovt. Jeg kan godt lide at køre bil, når bare folk ikke kører ind i mig hele tiden. Så kan jeg godt lide at køre bil. Så ja, skal vi ikke bare sige... skal vi ikke lige holde sammen her? Stop. Hold. Jeg kommer lige op på siden. Ja, du skal lige stå stille en gang. Vi skal lige runde af her. Sådan her. Hvor er du henne? Jeg holder stille. Jamen, du skal bare stå stille. Mega awesome. Det vidste jeg ikke lige, man kunne. Det var lidt smart der at finde ud af det nu, ikke? Tusind tak, fordi jeg kiggede med. Vi håber, at I nød vores lille raceduel her. Så Magnus, han vandt lidt for meget. Prøv lige at se. Det ser godt ud med de der flammer der. Og så håber jeg, at I har en mega fed jul, ligesom vi har. Passer rigtig godt på jer selv. Vi skal lige slutte af med noget. Okay, hvad skal vi? Gå ind i min bil. Og skal vi slutte af med noget? Okay. Jeg skal lige finde det her. Hvad laver du? Hvorfor er der gang i alt det? Det er alarm. Er det alarmen? Nej, jeg vil bare sige farvel, Magnus, så skal vi ikke sætte alarmer til. Husk at smadre like-knappen. Ja, ud af den her bilsvig. Husk at smadre like-knappen, hvis I gerne vil se mere Vehicle Simulator. Og så ellers bare have en mega awesome dag. Og så ses vi lige pludselig. Hey! Hey!